Mille går rundt til uden bukser. Midt af uge på Amagerskade, der er Olfert og Mille. De har fundet en hembærsnit mus, lige noget for mig. Og yum yum med. Midt derude, henne ved Præstøvej, der er en havn. På den havn jager katte efter fisk, lige noget for mig. Hey, Mille kom så ud og leg. Hey, Mille. Mille spiser to dåser tun og en enkelt andesteg. Hey, sagde Mille, kom ud og leg, ellers ryger en tordensky over jer. En fræk flue fra Vimmers vej, eller vips, den flyver herinde. Den flyver rundt og kan stikke andre, slet ikke noget godt. Midt derude på Amager Strandvej, der bor en dejlig steg. Og den steg giver... den steg giver jomfru hummer til Mille, lige noget for kat. Bum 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 bum. Mille vil gerne have tunsalat og en masse musekøj. Midt ude i Afrikaland er en Mille tiger og en jaguar, der hæger Olfert Parlina. Mille med sorte striber. Mille og Olfert på Berlinsvej, de har ikke været i Berlin. Men så kommer Fransen hjem og siger, det der må ikke rime. Midt derude på Præstøvej, der går Mille rundt med en musesteg.
så kommer Olfert og kysser hende. Kærlig historie fun, ja. Sange slutter, når sange slutter. Farvel, Mille, fra Fredensborg. Og så Olfer, der blev adopteret, er en kat for passer.